Hej og velkommen til. Nej, du skal sige hej, og så siger vi hej og velkommen til Røgvenner-rapporten. I dag skal vi klatre. Klatreparken har inviteret os ud og klatre, og jeg glæder mig mega meget. Jeg er rigtig nervøs for det. Jeg er lidt spændt. Jeg har aldrig været ude at klatre før. Og så har Albert sagt, at han gerne vil prøve frit fald. Nej, det skal jeg ikke. Hvad? Nu? Det her det er min. Hvorfor det? Så er det min. Det her, det hedder en safe road. Det er sikring. Du har en ny, og du har en gammel. Det er sikring, når jeg er noget. Det skal du ikke sige til hende. Der er ingen forskel. De har de bedste. Jeg kan ikke bestemme på, om det er selen, du ikke er tryg ved, eller om det er dig selv. Du plejer at sige, at det ikke er dig selv. Jamen, det er det. Det er lidt det hele. Hvad for en vej var det, man skulle sætte dem på? Sådan der, med skruen. Med skruen? Jeg har taget skruen først. Ej, jeg kan allerede ikke så godt lide det her. Måtte jeg godt gå ud samtidig med dig? Altså, jeg er sådan en, der elsker junglestier. Sådan noget, men... Det er det samme. Ja, det er. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg skal ned. Skal jeg bare sætte mig ned her? Og så hoppe ud over? Sådan er det. Så bare stræk benene, så du kan få den der op. Du er pissegod, Alberte. Jeg skal tage mig sammen til alle tingene. Jeg kommer ikke igennem mange baner. Det er sjovt, fordi jeg har aldrig været bange for sådan noget her som lille, men nu er jeg bare mega bange. Er du med, Alberte? Nej, jeg tør ikke, hvor du er væk. Okay, så du får det hele til at slunge mig. Der er jo 7 meter ned, mand. Ej, der er måske mere 2. Men det er også langt at falde fra en dværg. Så for... Så var jeg lige ved at glide. Ej! Ej, hvorfor skal man rundt om... Det er fordi, du skal spids tilbage. Den er lidt træls, den her. Ej! Ej, det er ligesom kryds og bolle. Men det er mere kryds og streg. La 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 la. Ej, hvad nu hvis man har nylon, og det er sådan, bliver meget varmt på sådan en her? Jeg kan heller ikke lide rutsjebaner. Ah! Rigtig pinligt. Jeg er så bange. Det er faktisk gået meget godt. Højder og seler og svævebaner. Ej, krydser! Det er gensynsglæde. Ja. Ej, de er lidt farlige, de her krydser. Hold op med at stå og grine dernede. Jeg plejer ikke at gøre ting, jeg ikke kan lide, og nu står jeg her. Ojha. Okay, den var meget sjov alligevel. Du kan godt klare det, Sofie. Den er træls. Nej, den er da sjov. Ej! Jeg kan altså virkelig ikke lide de her træstup. Du bare træder over dem. Så lad være med at bruge dem. Ej, det er snyd. Nej, det er det ikke. Det er det. Jeg føler mig alligevel lidt sej. Jeg føler mig lidt som en superhelt, fordi jeg kan finde ud af det. Det er da nice, Alberte. Nej, nogle fine blomster, der er bag. Nej, mamma. Ej, ja. Ej, de er mega søde. Kan vi komme ned til dem? Nej, det er faktisk inde i sofaen, ikke det? Martin i praktik som... I praktik som sofa-passer. Ej. For sedans der også. Vi kan komme ned. Bum. Alberte synger sej og sang. Hun har klaret bane 2. Vi har fået GoPro på, og nu er vi klar. Så kan I ligesom være med. Vi kan også være det. Så kan jeg filme Martin. Hej Martin! Vi kan man GoPro se mig? Og mit hjerte det banker lidt hurtigt. Mest fordi jeg ved, at vi lige om lidt skal op på bane 3. Ej. Hvorfor skal de lave nogle svære ting, man skal op af til start med? Skal jeg give lidt modvægt, så du kommer lidt højere op? Det kunne da godt være. Ja, det ved jeg ikke, om jeg kan finde af. Det er også okay. Jeg kan godt klare det. Det her synes jeg heller ikke er så slemt. Okay. Andet når den her knækket, så kan det hele jo blive slidt op. Ja, men det, der er ikke noget af det, der synes til at være slidt op endnu. Bortset fra det ræb, der så knækker. Det er nøjeren. Så er der sådan nogle ræb indimellem. Jeg er ikke så glad for at stole på ræb. Jeg er bange for, at de knækker. Det ved jeg godt, de ikke gør, men jeg er bange alligevel. Sådan her. Åh nej, nu kørte jeg af. Yes, mand. Det er fedt. Ja, det er mega fedt.
Vent nu lidt. Vent hvad? Man skal ud og gå sådan der. Skal jeg ud og gå på siden? Du skal vente den der vej. Nej, så bør det. Jeg kan mærke, at vi når til et punkt, hvor jeg skal bruge mine armkræfter. Så nogle har jeg ikke. Ej, jeg er så bange. Okay, skal jeg vente? Ja. Jeg venter. Ej, du burde gøre det. Jeg ryster. Det du ikke, gør det godt. Det er ikke fedt, det her. Sådan, Alberte. Det her bliver den sidste bane, jeg skal med. Kom så, Sofie! Yes! Så, nu kommer hun. Hun kommer nu. Ej, nu får jeg lige lidt ræb her. Sådan, Sofie! Gør noget fedt. Altså, mit hjerte, det galopperer så sindssygt, så jeg ved ikke lige helt, hvad der sker. Kom så, Sofie! Kom så, Sofie! Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver hæpper på. Nu kan jeg godt finde ud af det. Ej. Det kan jeg ikke. Hvis jeg kommer til at vende bagløb, så kommer jeg bare til at vende bagløb. Men du er jo mere god til det der med 8-tallerne. Nå, så kører den. Nej! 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 Nej, venner. Der kommer en mere. Men den der skal du ikke gøre noget ved. Der skal du løbe resten af vejen. Er det ikke det? Rammer jeg jorden så? Ja, så på et tidspunkt så kan du nå jorden med dine fødder, og så skal du ligesom sådan løbe dig i gang. Vi ses. Det kan jeg ikke lide. Det var da overhovedet ikke rart. Det var, jeg blev bange. Okay, jeg kan nå jorden hurtigt. Hvordan synes du, det gik? Den var altså lidt stram. Jeg synes, det var sjovt. Jamen, jeg synes også, der var noget af det, der var sjovt. Skal dig og Martin så bytte, eller hvad? Det kunne det godt være. Så bytter I. Tak fordi I så med. Det her, det var første part. Ja, og jeg har fået selen af, fordi Martin han tager over for mig, for jeg tør altså ikke flere af de her baner. Men jeg skal videre. Ja. Og Martin, han vil gerne være din tro følgesvend. Yes. Så det bliver mega fedt, så se med i part 2.